Ba! Inshallah boom binga. Ik heb niet. Oh, go. Nee. Ja. Nee. Met een aardium lid. Wenn die lillinger op ta. Ja, wenn die. Sådan der. Okay. Ja. Og så gør jeg lige så den sidder, ikke? Så tab den lige sådan. Og øh, til det der kædedrik lidt af. Nej. Filmer du? Ja. Yeah. Fraklip. Fraklip. Det skal være med i fraklip. Ja, vi skal så.